Jesper, du skal desværre jo ikke spille i morgen for FC København. Det vil Ståle heller ikke ønske den dag i dag. Sikkert ikke. Du er nede som tv-ekspert, men du har jo prøvet at stå inden for en opgave, der lignede det her en smule. Hvordan rent mentalt forbereder man sig som spiller til at gå ind til en kamp, hvor man er så meget underdog? Jamen generelt det handler det om, at man samler på oplevelser. Det gør man også som fodboldspiller. Oplevelsen den er det sikret bare ved at træne herinde i aften. Altså, det er et kryds, man gerne vil have sat på CV'et. Og når man har nogle gange sat det, så kan man lige så godt få det bedste ud af det. Men klart, man bliver også nødt til at snakke forudsætninger for at lave et resultat. Frygten er selvfølgelig, at det bliver et stort nederlag. Og det har vi også grund til at frygte. Men når man kender Ståle Solbakken også, jamen, så skal han nok få lagt en taktisk plan, som fungerer. Spørgsmålet er, om spilleren kan føre det ud i livet. Det handler om den defensive organisation. Og så ved vi jo, at selv mod Real Madrid, jamen, dem får man den her 1-2, måske 3 chancer. Så kan de nuppe et heldigt mål, jamen, så tager FC København sikkert gerne det med. Det var lidt svaret på mit næste spørgsmål, nemlig hvad skal der til sådan rent indsatsmæssigt, for man har en mulighed for at få det her næsten uopnåelige resultat? Alle fokuserer selvfølgelig på Ronaldo. Gareth Bale går vi ud fra spiller i morgen også. Det, der også kan være vigtigt, er, at de forsyningslinjer op til dem, og det vil formentlig være Modric, at han også bliver lukket ned. Og så skal man også huske selv at tør spille fodbold til Real Madrid, er ikke lige så vel som for eksempel Barcelona, et hold, som presser meget, altså et hårdt genpres. De har spillere, som ikke deltager i perioder, blandt andet Ronaldo. Så derfor vil man også få tid på bolden, men endelig kommer de her muligheder for kontrastød, så bliver man nødt til at køre max. Nu ved vi ikke, hvem der skal ligge i den her 10'er position, som vi går ud fra den her 4-1-1, men er det Nicolai Jørgen, så har man simpelthen brug for, at de individualister, som Ståle har, FCK har, de skal ramme topform, altså være skarpe før angrebet eller angrebet til slut. Så muligheder er der, de er måske bare ikke så store. Hvad glæder du dig mest til at se i morgen? Se reaktionen fra FC København. De har spillet 3 forfærdelige halvleje på det seneste mod Esbjerg, OB og Brøndby. Første halvleje har været under al kritik, må vi være ærlige at sige. Så kommet igen har vi stor mental styrke. Altid været karaktertræk ved FC København. Men de skulle være klar fra start, som de var mod Juventus, hvor man kan sige, at første halvleg er jo fuldstændig, som Ståle Solbakken har drømt om. Man ser, at spillerne rejse sig et niveau. Og det er jo det, der skal ske i morgen også. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.